til, hvordan virkeligheden rent faktisk ser ud. Og jeg vil gerne sige lidt om i dag, hvorfor jeg ikke synes, det går helt så meget af helvede til, som nogen forsøger at få det til at se ud som om. Hverken for Danmark, for regeringen eller for Socialdemokraterne. Og det er ikke fordi, jeg fornægter, at Gud er det da svært. Gud er det der op ad bakke indimellem, og Gud vil vi da gerne have nogle bedre meningsmålinger. Det skal der ikke være nogen hemmelighed. Det er dejligt at være socialdemokrat, men det er aldrig nemt. For når man er parat til at tage ansvaret på sig, og når man danner en mindretalsregering med et ønske om at bryde blokpolitikken og lave brede flertal bag sin politik, og når man så oven i købet overtager magten midt i en historisk dyb krise, ja, så skal det jo være svært. Men jeg er stolt af at tilhøre et parti, som er klar til at tage det ansvar på sig. Min bedstefar, som vi desværre bisatte i tirsdags, han sad mange år i byrådet for Venstre i den gamle Nørre Kommune. Og selvom min bedstefar og jeg ikke tilhørte det samme parti, ja, så har han lært mig rigtig mange gode tricks og fif, og delt meget ud af sine erfaringer fra mange år i kommunalpolitik. Blandt andet har han lært mig om værdien af et godt kompromis. For som han sagde, hvorfor gå til Glæsborg, hvis man kan få et lift til Hamet? Og til dem, der ikke kender geografien på Nordjurs, så kan jeg sige, at pointen var, at det er bedre at få noget af sin politik igennem, end slet ingenting. Og han lærte mig også, at en aftale er en aftale, og man står på mål for det, som man har aftalt. Også når der er modvind. Min bedstefar lavede mange aftaler med Socialdemokraterne. Han har stor respekt for Socialdemokratiet og den rolle, som vores parti har spillet i Danmarks historie. Og derfor bad han mig også, som noget af det sidste, om at passe godt på vores gamle parti. Det er ikke godt for Danmark, hvis vi ikke har et stærkt Socialdemokrati, som han sagde. Og det var altså sagt af en venstremand, kan vi lige huske på. Og jeg kunne ikke være mere enig. Et stærkt Socialdemokrati er garant for en langsigtet og holdbar løsning for Danmark, der ikke bare ser frem mod næste valg, men som rækker langt ind i fremtiden. Vi har modet til at træffe de svære beslutninger, som sikrer holdbare løsninger, og som samtidig holder hånden under vores fælles velfærdssamfund. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at en socialdemokratisk ledet regering er bedst for Danmark. Først og fremmest på grund af de resultater, som vi har skabt, og det spor, vi har lagt ud for de kommende år, som vi nu skal i gang med at rulle ud. Men også jo fordi alternativet mildest talt er skræmmende. Det er Venstres skalten og valten med pengene i de gode år, der gør, at der er behov for, at vi socialdemokrater må rydde op. Vi rydder op, vi får styr på økonomien, og vi skaber vækst af arbejdspladser, så vi kommer igennem krisen med solidariteten i behold. Så kære venner, hvis nogen siger, at det hele går af helvede til, fordi der ikke føres god gammeldags rød politik, så mind dem om, at vi mistede 130.000 private arbejdspladser under Lars Løkke. I dag har vi den laveste arbejdsløshed i 4 år. Der er optimisme og spore i dansk økonomi, og alene sidste år blev der skabt over 20.000 arbejdspladser i Danmark. Det sker ikke af sig selv. Det sker, fordi vi har fremrykket offentlige investeringer og gennemført en stribe af vækstinitiativer for at understøtte private jobs. Det sker, fordi regeringens politik virker. Og fortæl dem, at fattigdommen op igennem nullerne steg eksplosivt. Fra 20.000 til 42.000 fattige. Den udvikling har vi nu bremset. Endda midt i en krise. Det er ikke sket af sig selv, men blandt andet fordi vi har afskaffet fattigdomsydelserne, hævet ældrechecken for de fattigste pensionister og givet enlige forsørgere et ekstra beskæftigelsesfradrag. Det er sket, fordi regeringens politik virker. Og mind dem om, at ingen tidligere regering har gjort så meget for at sikre danske løn- og arbejdsvilkår som den her regering. Vi har afsat flere midler til indsatsen. Vi har styrket samarbejdet mellem skat, arbejdstilsyn og politi, og indført større brug af arbejdsklausuler i det offentlige og meget mere. Er vi kommet løndumping og udnyttelse af mennesker til livs? Nej. Der er stadig rigtig meget at kæmpe for, men det gør en forskel.
nogen siger, at det hele går af helvede til, fordi der ikke føres grøn nok politik, og det er jo noget af det, jeg skal høre lidt på nu, hvor jeg er blevet miljøminister, så kan I fortælle dem, at regeringen vogter nidkært om vores rene vand, luft og natur, og vi fastholder en ambitiøs indsats for vores vandmiljø, selvom landbruget og Venstre ønsker, at vi skal droppe vandplanerne og slække på kravene. At vi investerer i grøn omstilling med verdens mest ambitiøse energipolitik, mere genanvendelse af affald og mere økologi. At regeringen flytter penge fra sort energi til grøn med en togfond på 28 milliarder kroner til bedre tog, som binder Danmark bedre sammen. Og vi finansierer det ved at beskatte oliebranchen hårdere. Det er retfærdig omfordelingspolitik. Fra sort energi til grøn. Fra de allerrigeste i oliebranchen til helt almindelige danske togpendlere. Et af de spørgsmål, jeg hører ofte, det er sådan, jamen Kirsten, hvorfor skal det hele altid handle om vækst? Hvorfor snakker I kun om vækst? Og til dem vil jeg godt sige, jamen, jeg kæmper ikke for vækst for vækstens egen skyld. Vækst er jo et middel og ikke et mål i sig selv. Målet er arbejdspladser til dem, der venter i arbejdsløshedskøen. Og målet er at sikre grundlaget for vores fælles velfærd. Vi skaber vækst og retter op på Danmark, men vi gør det på vores måde. På den socialdemokratiske måde. Ja, på rugbrødsmåden, om man vil. Hvor vi gennemgår alle områder for at se, om vi kan gøre det anderledes, bedre, lettere, end vi gør i dag. Det gør vi for eksempel inden for mit område, miljøområdet, hvor vi uden at slække på de skrappe miljøkrav fjerner noget bureaukrati for virksomhederne. Det er det lange, seje træk med at fjerne unødvendigt bøvl. Vi har ikke nogen trylleformularer. Venstre til gengæld, ja også de konservative og liberale alliance, de har en trylleformular. Den hedder skattelettelser. Uanset hvad man spørger Venstre om, uanset hvilke spørgsmål man stiller til Venstre, ja så er svaret skattelettelser. Lars Løkke mener, at det skal være billigere at være rig. Han har allerede lovet skattelettelser til oliebranchen og til bankerne, og vil slet ikke afvise, at topskatten også skal fjernes, som de konservative drømmer om. Skattelettelser til det rigeste, der vel og mærke skal finansieres af nulvækst i det offentlige. Ja, vi har et Venstre med luksuslykke i front, der gerne selv rejser på første klasse, men vil have en offentlig sektor på monkey class. Nulvækst vil betyde 33.000 færre velfærdsmedarbejdere, varme hænder, kloge hoveder, der skal passe på vores ældre og undervise vores børn. Og så har vi Dansk Folkeparti, hvor Kristian Thulesen Dahl rejser rundt og skriver blankochecks til de ældre, de syge og til børnene, der løber op i den svimlende sum af 155 milliarder. Eller tulliarderne, som de er blevet kaldt. Med den ene hånd lover Kristian Thulesen Dahl gaver for 155 tulliarder. Med den anden fletter han fingre med en statsministerkandidat, hvis hedeste ønske er at indføre nulvækst. Det er dybt utroværdigt, kære venner. Og det kan kun betyde én ting. En stemme på Dansk Folkeparti er en stemme på nulvækst. Dansk Folkeparti vil jo gerne fremstå som den lille mands beskytter. Og lige præcis der tror jeg faktisk på Kristian Thulesen Dahl. Lille Lars fra Græsted kan regne med Kristian Thulesen Dahl. En venstreledet regering vil føre til et fundamentalt angreb på den bygning, som vi har rejst. På vores velfærdssamfund, som vi kender det. Vi vil en anden vej. For vi har skabt balance i økonomien, og fordi vi har skabt balance, så har vi nu et råderum på 22 milliarder ekstra til velfærd frem mod 2020. Det skal bruges til at skabe mere og bedre velfærd med udgangspunkt i vores socialdemokratiske værdier. Til at bekæmpe ulighed og negativ social arv, skabe gode rammer for fællesskabet. Så vi kan få bedre kvalitet i folkeskolen med flere timer til børnene, så det offentlige sundhedsvæsen kan tilbyde den nyeste kræftbehandling, og så vi er trygge ved at sende vores ældre på plejehjem. Og med det udspil, der kom i går til en ny beskæftigelsesreform, så viser vi helt konkret, hvordan vi fremadrettet vil investere i mennesker.
og i den enkelte arbejdsløses vej til job og varig beskæftigelse. Vi vil gøre op med, at de omkring 330.000 danskere, der hvert år går igennem dagpengesystemet, skal have den samme standardpakke. Vi vil gøre op med Claus Hjorts pisk og kontrol. Regeringen har en grundlæggende tillid til folk, og til at langt de fleste arbejdsløse brænder for at få et arbejde. Derfor skal den ledige ikke mødes med mistillid eller meningsløse regler. Vi har respekt for den enkelte, og for at vi er forskellige som mennesker. Også når vi mister vores arbejde. Derfor så skal de ledige have en individuel, jobrettet og effektiv indsats, hvor midlet er uddannelse og målet er varig beskæftigelse. Vi kommer til at mangle faglært arbejdskraft i fremtiden. Det er et faktum. Derfor satser vi markant på, at især de ledige, der har færrest kvalifikationer, får et uddannelsesløft. Med reformen forventer vi at kunne løfte 16.000 ufaglærte til faglærte. Det gør vi, fordi Socialdemokraterne stadigt insisterer på, at vi vil have alle med, og der er brug for alle. Desuden så sikrer vi med den her reform, at beskæftigelsesindsatsen fortsat er forankret i A-kasserne. For vi har brug for en stærk fagbevægelse, der sammen med os kan fortsætte kampen for arbejdspladser og for ordentlig løn og arbejdsvilkår. Og netop kampen mod social dumping er et hovedtema for Socialdemokraterne ved Europaparlamentsvalget den 25. maj. Vores dygtige kandidater til EP-valget knokler for at sikre danske arbejdspladser til danske lønninger. Vel at mærke ikke bare, når der er valg, men også mellem valgene. Derfor er det heller ikke ligegyldigt, hvem der bliver valgt til Europaparlamentet. Husk nu at se på, hvad man gør imellem valgene, og ikke bare lytte til dem, der måske er retorisk dygtige, kan snakke fanden et øre af. De må også dokumentere, hvad de rent faktisk har gjort mellem valgene. Ingen nævnt, ingen glemt. I ved, hvad vi taler om. I har mulighed for at gøre en forskel den 25. maj. Stem socialdemokratisk den 25. maj. På vores dygtige spidskandidat Jeppe Kofod, vores gode lokale kandidat Lasse Kuvang, eller på kvinden, der for 10 år siden gav mig platformen til at gå ind i politik, Britta Thomsen. De vil arbejde benhårdt for flere arbejdspladser, for danske lønninger og for skrappe krav til miljøet i hele EU. Jeg har tænkt rigtig meget over det, min bedstefar sagde til mig, at det ikke er godt for Danmark, hvis vi er uden et stærkt socialdemokrati. For grundlæggende, så er det os, der skaber forandringen. Og hvis vi på venstrefløjen går rundt og siger til hinanden, at det hele går af helvede til, så går det af helvede til. Den slags har det jo med at blive til selvopfyldende profetier. Så vi skal holde op med at gå og slå os selv og hinanden i hovedet. Og i stedet så skal vi klappe hinanden på skuldrene og glæde os over de ting, der rent faktisk er lykkedes. Og se frem mod de opgaver, der venter og ligger foran os. Og så skal vi rette skytset mod dem, der vil nulvækst. Dem, der ser ulighed som et mål i sig selv. Og dem, der er forelsket i Danmark af i går, og ikke vil forandre det til det bedre. Så kære venner, hvis nogen siger, at det hele går af helvede til, så tro dem ikke. Og sig dem imod. Fortæl dem om de resultater, vi har skabt i fællesskab. Fortæl dem, at Danmark er på vej ud af krisen. Som et stærkere og mere robust samfund. Som et klogere, som et grønnere og som et mere solidarisk samfund. Ha' en rigtig god 1. maj, og tak for ordet.